Velkommen i nye her klædestid. Første nye her er mand udslap brændt gerne vinduet på Vesterbro. Søndag morgen udbrød brand i lejlighed på Vesterbro i København. For at undslippe den høje temperatur kravlede en behøje ud af vinduet. Efter 5 minutter kom Københavns brandvæsen og hjalp ham ned. Inden gik galt. Østjyllands politi måtte ind i en uheldig så for børnehus på G gennem vej mandag eftermiddag, da en mand ikke kunne komme til at hente et 5-årigt barn i børnehaven. Han ringede til os, fordi der ikke var noget i børnehaven. Alle går hjem, alle døre var låst, og han kunne se sin pige på 5 år gå grædende rundt inde i børnehaven. Og blev politien kom sig, og vagtchef Peter Hunge Østjyllands politi. Det skrev om den Amstavis. Han forklarer, at børnehaven har en elektronisk system, hvor forældrene trækker sine børn ud og ind, så man kan se, hvem der er kommet og hvem der er hentet. Altså er ind og udskrevet af børnene. Så alle andre må have tasket to gange alle i hvert fald godt, så det ud som om alle børnene var hentet, selvom det lille pige ikke var hentet. Så personalet læste og gik hjem, uden at tjekke lukkeden, siger vagtchefen. Politiet kontaktede Randers Kommunes børne- og ungevagt, som sørgede for, at det blev lukket op, og barnet genfor med sin forældre. Men den pædagogiske læge Helle Forsum, og ved at hun så sagen til bunds og vil ikke udtale sig, for hun har gjort det. Og så har Randers Kommunes børnechef Dots Brøns særste på sagen med stor alvor. Det er klart, at vi skal have helt stik på, hvad der er sket her. For både børn og deres forældre skal kunne være trygge i vores institutioner. Men jeg har bedt om en redegjørelse fra børnehuset, og den vil jeg have læge her til at se, for jeg udtaler mig. Jeg har fået nogle fra mig på mandag aften og herfra i morgens. Og det hele skal lige samtales først, siger Dore Brøns. Det hele ikke endt nu er parat til at forældre om det elektroniske ind- og udvindingssystem, som forældrene benede når det hente og bringe børn i børnehuset. Det skal vi også lære have set, for så det vil jeg også Gud lede vent med at sige noget om. Men vi har sat fuld speed på sagen, så jeg forventer at have en øjeblik hen på formiddagen, siger børnechefen. For dagen for forældren i børnehuset Palette Jensen ønsker ikke at udtale sig i sagen. Nu over til Maja med sport. Tak Anna, og nu første sport nede her. Team Twist Holstebro har henvendt sig til EHF, det europæiske håndboldforbund, efter weekendens EHF Cup Final mod russiske Rostov-Don, det danske mændene, at det foregik flere mistænkelige ting i forbindelse med returkampen i Rusland. Han har fået nok Ståle Solbakken. I der foran er den ene spiller efter den anden udgået med alvorlige skader. Og seneste i mangens kamp mod FC
Vestsjælland, Morte FC Københavns Mikael Antonsson lod sig skrive ud med alvorlig skade. Tak for mig. Nu over til Anna. Tak Maja. Tak for se og have en god dag. Vi skal ende denne her med brille og børne i skolen. Hej hej.